Hej så drenge og piger, velkommen til den her video her. I dag der skal vi spille matchmaking sammen med nogle gutter, som I kan høre lige nu her. Hvad for skin der? Ja, det er Tiger eller den. Ja, det er Pagapoo. Det er kraft edme godt. Det er lige. Så jeg startede igen, så skal jeg lige sige hej. Hej. Mute! Jeg tror bare, at den video, den bliver bare sådan direkte, at ingen kan høre soundsen i CS, men bare jeg 3 eller 4 eller 5 stykker, der taler lige nu i streg. Ja, 5 stykker, du er altså selv en af os. Ej, det hele, det er kun sort, mand. Det er altid. Tobias, du er sjovere. Er du fucking rigtig ben? Ja, og så er det dem, jeg sidder og spiller Let's sammen. roll. Det er da bare perfekt, hva' drenge? Det er fuld CSGO game på competitive. Joke, han er shit. Ja. Og vi spiller mod et team på 4. Jeg skal simpelthen lukke det hele ned. G. Hvem er det, der sidder for pæk i munden? Det er helt det sorte for dig. Nå? Det er helt det sorte for dig. Det kan jeg godt lide. Wow! Og drenge, og hvis jeg spiller lidt dårligt, så er det fordi, at jeg ikke har normalt sætning, fordi når jeg skal op til med OBS, så... Jeg elsker kalotsekugler. Jeg elsker kalotsekugler. Nej, det skal det svar ikke. Hvorfor skal det altså ikke være Jeg elsker, du kan nok Øjs. Jeg elsker kalotsekugler. Hvorfor fanden taler vi? Tobias, skal du lige gå ind? Jeg elsker kalotsekugler. Kan jeg? Hvad er det? Kalotsekugler. fucking laser, dreng! Det er Piochno-kugler. Kalotsekugler, ved du hvad det er? Det er de der bitte runde, man har der med. Som testikler. Mini der er dumt. Fuck, hvor er Joker? Det siger 4 og 5. Ej, det kan godt sige 7. Jo, han er fucking gamer, den anden igen. Jeg kan lige hjem. Jeg ved ikke, hvorfor du skyder ikke godt, du laver. Det er fordi, du trykker på den her konstant. Det hedder ren MG. Det er den computer ikke også. I er fucking raw. Kom her, kig. Nej! Den er lige dø. på front med Taika-tu. Hvad er Hvad er det? I'm on the way. Så skal du... Så bare lige se min af her. Se lige min Er af. det ikke? Der er det. Det må siger vi du bare der? fejle. Den skal fejre med, der er den, der skal række. Giv mig den der. Den er old school. Hvorfor kan jeg? Jeg blev lige lagt på at takke til. Skal du gøre med den? Yes. Du kommer ind langsomt. Nej. Du kan dele med mere. Holy shit, ham der er shit. Du skal nok til at komme ind. Gay? Altså, du har... Lige nu har du 50 sekunder til at komme ind. Hvorfor skal Så har du 40 sekunder. 45, 44, 43, 42, 38. Du har 38 sekunder til at komme ind. Okay. Jeg tyrker med dig. Oh god. Har du godt med med? Au. Jeg tror, de er nødt til at skrue lidt til. Kan du? Lad ham bruge 5 minutter på Thijs. Thijs? Hvad? Lad ham bruge 5 minutter på. Au. Ja, det er min kode! Du kan bare selv tage en med din nødder. Nej. Nej, jeg glæder mig godt nok, hvor mange gange jeg skal sige. Hvor mange gange der det er skal sådan jeg larmer blive i den spil, her. Au. Okay, ham der er ikke så langt. Jeg har svært med den her. Nej, nu må jeg ikke bande så alt for meget. Der er ingen YouTube review. Fuck. Hvis man siger nære på stream, så bliver man bandet.
Okay. Drenge, skal vi ikke lige købe lidt? Jeg kan godt lide det. Hvad? Køb. Jamen, jeg har købt. Okay, du siger bare, hvad vi kører her. Nej, det gør jeg ikke her. Ja, tak. Det er bøsse. Hvad? Holy Sæt lige en anden CSGO. Nej, for sæt det på nu. Nej! Der er ingen, der har flankensbænken. Bare ind. Tak for. Der er en, der dænker. Der er en bagud, der er en bagud. Jeg blander Get Hunter start. Der er equipment. Fuck! Ja, der er en kar. Okay. Goddag. Kom så, drenge. I kan sagt. Nikolaj, hvorfor har du en USB? Hvordan er jeg samlet op? Jeg har set! De er højre, venstre, du kan godt, du kan godt, du kan godt, du kan godt. Yeah! Vacation. Nemt. Tak for det. Det betyder rigtig meget. Det var jo nemt det der. Fucking easy, nemt squeezy. Drenge, skal vi bare fyre middel? Haha, Tobias, Midt så til fik jeg ikke nogen highway. kills! That's right. Midt til highway. Jeg laver lydbæ. Mange våben. Blå telefon. Står her og laver den her. Jeg kan have mig til 6. Jamen, du fucking kører ikke, den der. Nej, jeg lavede ikke. Blå, lige tag lige bum. Blå. Ved ikke. Ja! Oh god! What the fuck? Where did he go from? Hvor er det? Fuck, is the bomb, bad? Blå, du er fandme langsom. Du er ligesom en snegl. Jo! Ja. Der var en, der smidt den spawn. Skal vi se, om den kommer hurtigt svært, Blå? Hold din kæft. Jeg kom sgu da først. Ej, for helvede. Ja, shit! Nu skal du heller Det ikke ved vi have godt. Jeg skulle Øj, det er køre med bonus på en round, live bonus stream. round. Hvad? Nej, så taber jeg, når det er bonus round. Den her runde skal vi også lige vinde. Den er nem nok. Det er bare lige løb B, så vinder vi. Alt er nemt. Jeg har fået det dobbelte af det dobbelte, mand. Så se, jeg har fucking 3 assist i anden runde, mand. Okay, det er B. En B. Ja, En vi B. kører bare den anden vej B. Altså. Ja. Hvem var det, der lige flashede mig, faktisk? Min smoke, den flasher, den er failet af helvede til. Jeg flasher lige på sig. Der er boost. Bag er stikket af hæk. Der er en default. Hvorfor er jeg så shit begge to bagfra? Kom nu Yes, det bliver sort igen. Sort igen. Sort igen. Matti han vandt. Johan, ja. Der er en af dem, der har 20 HP. Kom så med den sort igen. En af dem har en AK, så jeg vil nok bare save den. Bare hunt ham. Jeg skulle have ham der. Ja, det er sgu. Det blev sort igen. Sidste gang, sidste har AK'en. Ah, fuck ham. Så er jeg på 100.000. Burde jeg gå 20 ind på grøn. Yeah. Griffing! Nej, det er på rød. Nej, grøn. Fuck, det bliver ved med at blive sort. Droppet mig en Paper Bison. Grøn, køber du lige en, sådan en, nej, blå køber du lige sådan en AV der. Ja, godt. Sådan en AV der. Der er en, der lige har lagt 10.000 ind på grøn. Drenge, skal vi gå af den her gang? Hvor er det godt? Hvad? Saksbetalning. Vi går lige af. En af boost. Tobias, du lagger som shit. Ja, de boost! Jeg booster den af i forvejen. What? Hey, ham der i Nuke Gaming, der har der gået ind på grøn nu. Så regner jeg med, at det bliver grøn. Jeg Har du med hver dag? Hold det bliver grøn. Nej, det bliver ikke grøn. Der er høj venstre. Ja, okay, han laver det. Nej, det blev sort.
Plant til main. Bane kommer klar. Første gang jeg så dig. Det var Ja, highway. sommerdag. Eller hold nu bare mig highway. Nej, det bliver ikke grøn igen, man. Fuck lort, nu har jeg 0 igen. Hvor er du ude for Kara? Sygt. Jeg skal til days. Luke, man. Ikke din skyld. Skinhunter. Ja, jeg skulle godt forstå, at skinhånd, når man bliver bedre. Det var som om det ikke rigtig virker dig, Thijs. Ja. Sponsoreret af bla bla bla. Åh! Der er rainbot! Og der er 15.000, hvis jeg får 15.000 løber. Nice fucking shit. Kom så. Han gjorde der for spil af de der smukkes der. I ved godt, de der smukkes, de lander jo ikke en skid for det der menneske, der gør de. Det er meget der smukke, den der gode smuk. Okay, den lander faktisk. Kom så, 15.000 til mig. Kom så. Nej, jeg skulle tjekke knife. Kom så. Der kunne være en sikkert. Kom så. Der er en kar. Kom så. Ja, du pusher ikke gå til samme sted som mig, din pumps. Oh, what Kom the så. fuck kan jeg tage? Kom så med de gode penge. Kom så med pengene. Kom så. Hvis der checkers, han saver min AK. Han fucking gay. Der var sgu da sådan en Nice. Kom så. Kom nu. Tobias, hvad fanden er din kills? 29! Pis! Hvordan kan du have 6 point? Hvordan fanden har du 6 point? Fucking game boy. Jesus Christ, dude. Så kommer du der fedt muligt grin på. Nu skal du høre her. Du kan høre. Så er det fandme af. Så godt. Der er en eller anden checkers, det ved jeg. Brætter! Sit down, motherfucker. Oh shit. Har du det? Åh, shit. Der er en quad, han er helt 25. Dang. I'm going towards B, my friends. Bomben er på vej mod B, my friends. Okay, der er en backside. Nico. Hvor? Backside over bag kasser. Bitchkasserne. Hvad fuck? Så bagfra. Kom nu ind på sejl. Ind de alle sammen noget. Kom nu ud. Headshot. CT. CT. Okay. Ja, det her det er CT blå. Prøv at se, hvor fucking nem den er. Han sidder bogstaveligt talt Ja. CT. Når vi vinder rundt, så får vi lige over. Nej, han står nok heller op. Pæs, så blev den bustet mega tidligt, mand. Jeg troede lige, at han gik Han er højt. til højre, ikke til venstre. Hvis han er til venstre, så er det Flash min out, skyld. flash out. Åh Og nej, nu han har er inde i jeg garage. ikke, jeg har ikke flere penge. Jeg flasher ham. Sådan der. Ja, så skulle du løbe hen og dræbe ham, Grøn. Det var det, der var meningen. Han er lige til højre. Jeg kigger ned. Fed titan. Nej, det er det, jeg siger. Den er pisse grim. Det er nok fordi, du har sådan noget... Nej, jeg mener det. ting. Ja. Her tager krop. Det er dem, der kommer B, han er altid fucking hurtig. Der er en anden, der er fucking hurtig. Kæft, den er grim. Grim. Det er ligesom din mor. Der er du så lige sat dig ned. Jeg tror, de alle mine våben. Push B, push B. Ring foran min... Og den der. Jeg er fucking ingen B. af Jeg jer. er Der er på ingen B. af jer, der har Nej, du bomben. pusher B, lilla. Der er ikke mere. Hallo? Ikke nogen. Hjælp mig nu, det er din tur til at hjælpe mig. Vi skiftes. Det er hvor der er en, der er 5.000 ind på den crash der. Den er oppe på 15 lige nu. Han trækker ud 75 i profit. En højre, en venstre.
Fuck det, That's a fucking garbage. Han Hvorfor er vi så rundkigger. shit? Grøn, det er det hele Hvorfor er vi din. så shit? Grøn, det hele er op til dig. Psycho! Du har en stat track gun. Du har en stat trick on Jesus Christ. Drenge, nu larmer vi. Holy moly. Drenge, larm så meget I kan. Larm så meget I kan. There we go. Så er det bare der, hvor jeg lige skal skrive. Tag lige og sæt i dag eller sådan noget. Jeg har ikke det. Hvordan ved ikke? Hvordan ved han ikke? Tak er du. Tyr tynd! Det er ikke kobling, jeg kan ikke komme til siden med den. Jeg Han kommer styrer på der det shit der, mand. Det er første gang jeg så dig, jeg var. Nej, jeg se, du var lækker. Dag. Nice. Så er der spam med shot. Lol. Er du ready to fire-mish? Der er smoke game, ikke? Der er smoke B. Der er en mere på A. Han er kort. Der var en af Hvordan fanden ikke ramt? Hallo? fucking steel killer. Sidste er på B. Heal killer. A clear. Why? Han er bag. Bagbox. Og jeg fucking link ham hjem. Steel killer. Ja, det er så meget. Nu tager jeg AK Redline, fordi vi allerede har en af her. Nice teach every report the team. Hey! Flyt dig! Ja, hvad er din YouTube-kanal hedder? Den hedder Frix XI. Hey, der er nogen på B, det er det. Der er link på min video. Det kan jeg sgu ikke se. Frix, hvad? Frix, mellemrum X, kontrollen så. Ikke? Der er sgu Bitch John. Wow! Yes, ja. Nice. Så. Kom så Toby. Du har en smoke, Det er clutch. og du har alting. Du vil spørge mig. Så kaster du så flashback giver nu! jeg dig et blowjob. Nej, Ja. CSGO Ace episode 1. Mm. Du se, hvor det er. Stand mig. Kurver. Den kommer nok højt, drenge. Eller blå. Sid stille, Tobias, du blækker. Jeg er helvede til. Men Hvad ved får jeg, jeg? hvad Tror du du har lige, han med er? på. Jeg får FPS drop til dig, Tobias. Han er op. Han er hernede. Det er sjovt. Han Han pusher. er op. Hvad sagde jeg? Så røg jeg bare ned. Må jeg hvad er det for en, de er med i? Nå, skal jeg give dig blå nu, du? Nej, det er for lille, Tobias. Så jeg kan ikke få det kæft. Jeg rider dig i aften, general Martin. Tobias, vi skal faktisk sove samme seng i dag. Jeg skal da ikke have seng på den gulvet. Det er gylden mulighed, Tobias. Der er mange piger, der vil betale for det her. Især Anna. Du har betalt for de gør det. Nå, Især Anna. nu vil du gerne. For helvede! For helvede! Grøn, nu løb ud, Grøn, løb ud! Ja, der er et B, jeg er dinkt. Au. What the fuck, bagfra? Nej, der er aldrig nogen, der holder bagfra. Fuck idiot.
Det er også rimelig bedst at komme bagfra. Hvis man selvfølgelig Der er en, en der kommer fra main. Lad mig plante direkte til main. Du er faktisk lidt gay. Han kunne også godt komme fra. Nice. Det var ham. Jeg har fucking 6 minutter. Kar sidst. Tar. Jeg var bare lige oppe forbi. Watch out. What happened? Ui. Han dør næsten. Ui. Blå, det var bare slet ikke mig, der skød. Tobias, Hvad? der ligger en der. Okay. Jeg sagde Support. Selv. Okay. Holy shit. Holy shit. Esper! Kobe plane points, Jesus Christ. 24 point. Jeg tror, hvis lige at beholder pumpen den her gang. Men det gør jeg ikke rigtig. Kobe, du må hellere Nej, tage det er det, du ikke har fået komme over dig på, det er fandme. Ja. Lange fra, han spiller CSGO nu. Fuck! den må lige stemmer. Der er en mulighed med. Nico, Ja. Først nogen eller B. der er en lige ind til højre for. Jeg vidste ikke, hvor fanden der var henne. Jeg fucking hader det her spil! Bagfra, Ja, det var så GG5. bagfra. Der er 16-0 der. Please clutch. Ej, Er det du er ikke så ikke nærmere? der, han kan skyde mig. Du er fandme en lort! Jeg siger ham, der er bonnerfragger. Bonner. Bollerflækker. Butterflagger. Det gør jeg så ikke, desværre, dude. Det var da Jeg tæt kan så ikke, på. vil du have en... Jeg har 5 streg. Nej. Så, skal vi prøve at søve scenen? Okay, vi kan da godt spille med 4, 3, 4, 5 af det, eller hvad det skal være. Så længe vi får kills, så skal det Jeg lige nok booste gå. mig, så jeg lige hurtigt kan få en connector. Jeg sigtede ikke engang på dig. Thijs! Stop. Ja, shit, 2B. De pusher. De pusher B. Igen, de pusher B. Hvad? Nej! Hvordan kom... Ej! Squeaky, den Jeg er kom noob, i. drenge. Jeg er silver. Jeg er etter. Drenge, jeg er silver. Ja, det er vi klar Det over. har vi hørt nu. Hvordan er vi? Er det ikke det, man kan gøre? Jo. Der er en, der kommer bag dig, Tobi. Ja, det kommer. Det får jeg godt nok helvede til. Holy Tobi. Det begynder til 2 lidt. Populak. Nice pre-aim der. Kan vi ikke kalde... Der er Tobias, et så skal APK. du navn til lag A. Lag i A her. I stedet for lag A, så er det lag A. Ja, du hedder lag A. Han er bil, han er bil, han er bil, han er bil, han er bil. Han er høj, han er høj, han er høj, han er squeaky, han er squeaky. Det ved jeg ikke. Han er med en. Han er med i den. Han er nok henne med bumpen, ikke også? Men ved mand. Og han sad bag ticket, hvis Dreng lidt mærke til, at jeg sagde, han var nok. Jeg sagde ikke, han var. Han var nok. Nice. Jeg har Han er jo ikke ikke grøn. penge. Vi har mødt det, altså. Jeg er med. Jeg vil gerne have det op.
pusher vi B, Blert. Kom så, push B. Blert. Det har vi gjort. Det har vi gjort 100. Pas på, de har en off der. Du godt kan lide at snakke. Bare lige væk. Run for my life. Vi stiller os her. Fik jeg ham? Yes. Jeg har det. Jeg har for venstre. Vi skal bare ind på Der er en side. høj, drenge, der er en høj. Ja, der er en mod højre. Han står også en mod mig. Det er bra. Ej, for helvede, han har sådan set sit outro, han er helt 34. Han kan ikke gå højt. Åh, De smed joke ud. Du er det. Bare gå efter mid control. Hvad? vi smoker alle sammen smoke med. Nej tak. Nå. Det ser godt. Så jeg ved, hvad jeg spiller. Kan du ikke lige booste mig, Grøn? Det er det. Det er også. Wow. Se på gutter. Du skulle have set ham, han har oppe i den. Fuck, det så nu. Hvad fra? What the fuck? Der er altid en Han også. går til Squeaky. Nej. Sidst var B. Et HP. Bare gå af. Sidst var B. Flyt dig. Dreng, hvis jeg dør nu, når jeg hånddarm, så må jeg gerne kende mig for Silver. Det gør vi allerede. Han havde pistolgun. Han på B-side. Det ved jeg ikke længere. Han var bare B. Han er herovre. Nu dør du, på grund af du er Silver. Mhm. Den er faktisk silver. Det er bare boosteren. Nej! Steal kill. Hvad? Du steal killer. Victor, vi kan ikke være venner mere. Hvis det er Therese. Left click to select. Det er bare stolt af, at der ikke bliver 16-0, men det bliver 15-0. Nej, 13-0. Nej, Jeg kan 13-2. rundt ikke B. Det er det gode. Nej, 16-2. Fuck, vi er dumme. Nå, nej, så kan jeg det ikke med. De prøver at kigge hinanden nu. De er bare givet op. Så er det bare der, hvor vi får comeback. Hvorfor kan jeg ikke tage for? Der er 3 af dem, der er low. Eller noget. Nej, der er kun en af dem, der er low. Må jeg gerne gå? Stak. Hey. Eller low og low, han er hittet 48. Den bliver lidt, hvis du så ham. Han er hittet 48. My god. Han er på 61. Nej, han var ikke hittet 48. Vi har hættet 56 af mig. Det var ikke ham. Ham, der var hittet 48, han er død. Det er clutch eller rip 16-2. Clutch eller rip. Bagved dig, Matt. Bagved dig, foran Det ved jeg dig, godt. bagved dig, foran dig. Quad. De er alle sammen low. Quad. De er under halv. Hvad skal jeg tage efter? Han er halv. Langt under halv. Ja, så rammer mig ikke. Eller rammer ham sådan der. Golden keeper, good player. Ha, de foregiver sig. Snak noget. Easy win. Så siger vi dem G-skills der. Drenge, MP7 push med, okay? Nej, MP9 eller M4. Det er fucking dejligt. Bare lidt med, drenge. Bare lidt. Det er sejt. Okay. You fucking gay. Yes. Vi er morbange.
Jeg kører bare dag. Nigga. Really, nigga. Really. Really. Really, nigga. Har vi en Really. søndag eller mandag, det? Det er... Der er 20 efter. søndag. Så er vi gode i mål, Thijs. Ja, jeg skal sgu noget, nej. Så der er mandag væk. Nej, det er først på tirsdag, vi skal i skole. Bum den nede, baby. Ja, vi ses. Ja, sjovt. Tusind tak fordi I så med, og I må like, Godt, det var subscribe nemt. og kommentere, men vi ses. Se. Hej.